Hej YouTube, mit navn er Magnus. Mit navn er Karl. Og sammen er vi... okay, det her, det går ikke. Ja, det er alt for plat. Ja. Det går simpelthen ikke. Lad os bare gå i gang. Ja, okay, vi går i gang. Vi tager multiplayer. Og det er Magnus og Karl. Og hej, og ja. Det er singleplayer. Du Ja. sagde multiplayer. Nej, jeg gjorde ikke. Du sagde multiplayer. Singleplayer. Okay, subscribe og så se, hvem der har ret af os, okay? Ja, subscribe for det her, fordi det... Jeg ved, jeg har ret. Stem på mig, jeg er meget lækker end ham, okay? Jeg er helt sikker på, at han sagde multiplayer. Alt tæller på musikken. Altså, hvis jeg trykker... Prøv at se her. Hvis jeg trykker multiplayer, så skal det sådan der. Ja, du skal ikke trykke på multiplayer. Nej, det ved jeg godt, jeg ikke skal. Første verden, også. Ja. Og som I kan se, hvis jeg siger det... Nej, det er fordi, vi lavede nogle prøvevideoer. Og der havde skrevet til mig forkert. Lige meget. Nå. Vi skal spille den her første verden. Vi spillede her for noget tid siden faktisk, og der var vi inde i et andet hus, jeg har lavet. Og der jeg har lige været ude og finde, vi skulle skifte om, sådan så man kunne teleporte det hus. Men så var der en skeleton inde i vores hus. Så subscribe lige. Kan den gå igennem en dør, eller har den bare fundet sig et hul, eller smadret blokke? Kan den smadre blokke og åbne en dør? Hvordan tror I, den er kommet ind? Ja, det kunne være meget sjovt, hvis I lige gav nogle idéer på det. Yes. Og også hvis I har nogle... Også hvis I har nogle idéer til, hvad vi kan bygge, så kommer I bare med dem. Men forresten kan jeg lige vise jer et ret sjovt hus, jeg lige selv har lavet. Hvorfor vil jeg ikke flyve? Det var pinligt. Nå. Jeg har lavet sådan en hus herinde. Der. Nej, det var vist ikke der. Det må være længere nede. Det er helt hernede. Så i hvert fald, der har jeg lavet sådan et hus. Beautiful. Efter min mening. Okay. Nå, men så har vi lige været her. Seng og olie og kiste uden noget. Jeg synes faktisk, at kister det er en god ting til huset. De er bare flotte. Jeg kan bare godt lide dem. Undskyld, hvis jeg stammer senere i videoen, fordi det kan jeg ikke gøre for. Det er fordi, jeg bare er født med at stamme. Og de malerier er så virkelig fascineret af og billeder. Samme standard. Er det bare mig, der var en enderman dernede? Det er en... Nej, det er en blæksprutte, og jeg troede, det var en enderman. Det synes jeg også er godt. Ej, jamen, jeg har også lige prøvet i det samme hus, som før, der med skeletonene. Lige pludselig stod der bare en enderman. Hvad er det for et hus? Det er et andet hus under vandet. Det er under et vandfald. Yes. Se heroppe, se her. Hvor er det? Der. Der ovenpå, der har jeg sådan en græssuppe. Går det op? Jeg skal se. Nej, det gør jeg ikke. Det er natten lige nu. Ej, hvor nice. Hvordan husker du det der? Jeg husker. Ja, det der lava. Og du har også noget glas ovenover, ja. Ej. Den her, hvor der står Munkeby, den anden til live. Kan vi gå ind med den og se, om vi kan smage Munkeby? Det har vi gjort en gang. Nå, er det den, vi har... Jeg har kun én Munkeby. Der ikke er smadret? Nej, jeg har kun én Munkeby. Gå ind på den. Munkeby. Jeg tror i hvert fald, at den stadig er smadret. Det finder vi ud af. Er det den her, hvor jeg bare... Nej. Nope. Okay, let's go. Let's do it, guys. Det er altid mig, der tager kirken. Det er min suge. Jeg vil faktisk gerne lige vise vores suge. Ej, sidste gang vi brændte kirken af, ikke? Der lavede Carl Gustav det vildeste. Lava. Den har noget været i gang med. Det er noget, jeg bare sådan noget. Prøv at se, der var nogle... masser af skeletons. Come on and kill me, guys. Nej, du skal ikke... Come on and kill me. Sejt hus, Magnus. Kan vi ikke brænde den der Munkeby ned? Vi skal nok passe på det suge. Vi laver bare... Når det er morgen, så skal vi... der er creepers. Kom. Okay, let's get... Follow me, Big creepers! Bang, man! Big Bang again. Det er noget, man ikke kan spawn creepers. Prøv lige at spawn creepers. Jamen kan en aften, Magnus. Prøv lige at du kan spawn en creeper. What's up, creepers? Magnus, prøv lige at spawn creepers. Så spawn så mange, at det bliver Big Bang. Følg efter mig. Follow me, your asshole. Jeg bruger pil, kan you cannot follow me, your little asshole. You cannot follow me. Enderman, kig den i øjnene, Hvorfor det?
Fordi så følger den efter, at du lige med lige. Bare bliv ved med at stirre på den. Så ikke nakke den. Fuck, der er mange. Jeg vidste ikke, at det kunne være en Endermans i almindelig verden. Fuck, jeg kan ikke løbe. Det er den teabagger. Og har du lavet røde læber? Selvfølgelig. Brænd ud den der munkeby af. Bagefter, når det er morgen. Jeg tør ikke. Så gå ind og lave en seng, altså. Der er en seng. Er det dit hus? Ja, der har jeg... fuck, hvordan kan jeg komme herind i lyset? Jamen, det er på grund af den her Enderman, den nakke. Den følger efter dig på grund af, at du har skudt på den. Eller... Røg den igennem? Godt. Nej. Godt, nu står bare derude. Står der derude. Prøv at se her. Jeg har dækket min rum til. Det er svært at finde. Det er et køkken. Ellers kan det godt være, det er toilet. Det kan fandme ikke huske. Hvordan fanden har du gjort det? Det var bedre. Udenover. Og kan du bare gå igennem bedre? Ja. Nå, ja, det er rigtigt. Det kan man godt. Så. Bare sådan lidt sjovt. Det er det der nye ting, når man går op, det er rart. Ja, der er vist mange andre ting, man kan gøre. Jeg ved ikke. Kan du huske lige, hvilke billeder det er? Altså, jeg kan bare huske, at når der er to sådan over hinanden, som er sådan samme sted, så ved jeg, at det er der er en dør. Det kan jeg simpelthen bare huske. Så jeg er 100 på den dør der. Som der var. Det er fordi, jeg så nemlig sådan en trap. Nej. Sådan en map. Fuck, den er Enderman. Nak, den er. Den døde, tror jeg. Oh shit. Du kan ikke dø, det er ligegyldigt. Hvor er den? Prøv at se det. Magnus, du ødelægger alle dine billeder. Gå ned og sov, Magnus. Gå hen og sov. Ja. Så det bliver morgen, så du kan brænde af. Jeg må lige ordne det der. Nej. Det kan du gøre nu. Kulrum. Nej, men der er alt muligt derinde. Der er både kul, der er alle slags ting. What happens when you say... What's happening? Sådan en one direction ting. Hvor det sådan, de tager sådan en high five temperature, der hvor de tager. Nej, det var godt nok Mathias, jeg sagde det til. De tager sådan en energidrik, og så sidder de bare og ryster. Fordi den er så stærk, og så sidder de bare der. Og så siger Zane, what's happening? Det lyder bare virkelig sjovt. Hvem er? Zane? Ja. Det er en sanger i One One Direction. One Direction. Vi skal brænde Munkeby af. Slimes! Du er med! Hvad fuck er slimes? Slime er vel en slime? Jeg kender ikke slimes. Jeg tror også det er noget med, at man kan fodre nogle ulve, og så kan de blive dine kæledyr. Du skal bare give dem kødben. Spawn en kat. For kæledyr. Det kan vi godt, men og det kan bare ikke. Ikke mere. Vi skræmmer seerne. Are you really scared of me? Huh? Fuck. Are you scared? Huh? Punk. Det er pis. Altså Karl, han er specialist i at brænde kirker af. Sidste gang vi gjorde det, Skal jeg bede om det? så var der kun... Nej, jeg vil gerne starte. Du skal lave TNT. Så var der kun lava. Der var kun lava. Altså der over den der kirke, ikke? Den derovre. Jeg skal lave lava på dem, ikke? For godt fint. Ha! Der løber en zombie, der brænder. Og så lidt spand. Bare gå ind der hurtigt. Så er det løst. Hvad fuck er det, der sker derude? Ad! Du spiller mig i hovedet. Undskyld. Sorry. Du spillede også på min arm. Du spillede i dag. Nå ja, okay. Det havde du også fortjent, jo. Timer. Kan vi se, hvad tiden er? Prøv at kigge op og kigge i vores kande. Det er 17:50. Jamen, det er ikke det. Timeren, altså, hvornår vi er færdige? Hvor lang tid bliver filmet? Det ved jeg sgu da ikke. Det finder ud af bagefter. Ja, vi laver lidt Okay, det her. vi laver en part 2. Den her hedder Vi brænder Munkeby.
1. Det skulle jeg nok ikke have sagt så. Afsnit 1, men det finder jeg ud af på YouTube. Det er den næste video, kommer vi til at lave. Det her, Part 2. det er den næste video, hvis vi stopper den. Den næste video, vi kommer til at lave, det er den, hvor vi brænder Monkey af. Den hedder... Monkey By Brand. Vi brænder Monkey By Part 1. Yes. Søg efter den. Men vent lige, det kan godt være, at den her specielle episode er lidt kort, på grund af, vi ved ikke helt, hvordan... Vi ved ikke, hvor lang tid det er, fordi vi ikke har nogen time. Næste gang, så tager vi et æggeur, og så stiller vi den. Og så stiller vi den til... Kvartering? Jo, sådan noget der. Jeg skal lige sige, min stemme lyder rigtig hæs på video. Og min lyder meget, meget lys. Min lyder meget, meget lys. Og som den lyder, jeg har faktisk hørt, at hvis det, man filmer, det er sådan, min stemme lyder i virkeligheden. Det er ikke rigtigt. Jo, det er det. Også når du går sådan her, holder dig sådan her, så kan du høre, hvordan min stemme lyder i virkeligheden. Min er meget, meget lysere, end jeg tror den er. Altså, min er meget lysere, end jeg tror den er. Er jeg så hæs som på video? Ja, du lyder sådan, i mine ører lyder du som du lyder på video. Men jeg er rigtig hæs. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har altid været hæs. Men lyder altid været hæs. Flint. Vi ses. Flint Steel. Og det er mit hjem, ikke? Flint Steel. Nej, det er der har lava. Ja, og Flint Steel, det er mig, der brænder af. Nej, det er mig, der brænder af. Nej, du laver TNT-mester. Jeg er TNT-skaberen. Ja, men men det bliver så... Jamen, så skal I se frem til den der anden video. Ja, men vi ses. Vi brænder Monkey By Part 1. Yes. See you later, folks.